Nå, Heidi, det blev ikke finale i den her omgang. Er du skuffet? Ja, jo. Altså, jeg så ikke så skuffet ud, tror jeg. Fordi jeg har... Altså, jeg har jo ikke haft et problem med at stå foran kameraet eller publikum. Det kan jeg jo rigtig godt lide. Men det har været en stor personlig udfordring for mig at skulle være med i en konkurrence. Det har jeg aldrig prøvet før i mit liv. Og det er ikke mig. Det er ikke dig? Nej. Jeg har haft dårlig i halvanden dag. Jeg har ikke haft det særlig godt. Nej. Med forberedelse har jeg haft dårlige prøver, synes jeg. Og jeg havde dårlige rare prøver. Jeg synes heller ikke, det var optimalt, det jeg leverede. Nej. Og jeg er ked af det, fordi at Lars og Lasse sagt, kunne jeg rigtig godt lide. Hvad kunne du have gjort bedre? Altså, jeg kunne ikke have gjort noget bedre, fordi jeg kan jo ikke styre mine nerver. Jeg har måden, jeg har det på. Og selvom folk siger, at altså, herfra er det en konkurrence. Men det er det jo. Så det er bare svært. Og så har jeg fundet ud af, at det var en personlig udfordring, og det var en frygt, jeg skulle se i øjnene, og jeg har overskredet den grænse. Men jeg gør det ikke igen. Så jeg har ikke... Og det har jeg sagt til Lars og Lasse, og det er ked af på deres måde, men jeg har ikke sådan en stor lyst til at skal have det wild. Så, har du fortrudt, at du egentlig har været ind i det her? Nej, for jeg ved, hvad gamet drejer sig om. Jeg arbejder på pladeskabet til hverdag, jeg ved, hvad det er. Hvis det var en konkurrence. Ja, Grand Prix er stor fan af stadigvæk. Og det vil altid se Grand Prix. Så nej, det skulle prøves. Og jeg er glad for, at jeg fik lov til at være med. Altså, det er jo sjovt. Altså, det har været en sjov oplevelse, men ikke så sjovt, som jeg troede, det var for mig. Nej. Så hvorfor en fornemmelse havde du, da du sad på de der stolerækker der? Der var jeg sådan ret afklaret. Du vidste godt, hvor det bare hen? Eller? Nej, det kunne jeg jo ikke vide. Men jeg havde ikke... Nej, det kunne jeg jo ikke vide, hvad folk ville have. Og jeg havde ikke set mig selv. Jeg ved ikke, hvordan jeg fik krænket nemt af, hvordan jeg leverede. Jeg synes bare ikke det bedste, jeg har gjort. Og det irriterer mig jo også, fordi jeg har også vundet masser af tv-jobs. Fast på sanger på Stjerne for en aften, hvor jeg også har stået foran. Men og leveret varen. Men der skal jeg heller ikke bedømme sig. Eller skal jeg smides ud af noget konkurrence, eller folk skal bedømme mig på, hvordan jeg ser ud, eller om jeg er sød nok også. Altså, og det kan jeg åbenbart ikke give til. Men det jo har været, på den måde har det været sundt. En sund oplevelse. Hvad siger du til de fire, der er gået videre? Sådan rent musikalsk? Er det noget? Altså, ja, klart. Altså, jeg vil helst heller ikke. Jeg skulle gerne kunne se nogle af dem i øjnene igen. Altså, jeg elsker Dannys nummer, og jeg er vild med Jakobs stemme. Altså, og Annika er jeg stor fan af som korsanger. Sender, fordi jeg selv har været korsanger i så mange år. Og Annette har man jo respekt for. Hun er jo altså, en charmtrol. Så det er så fuldt fortjent. Ja, det havde da også været skide fortjent, hvis det havde været Camille eller en af de andre. Hvis du nu leger, at du får det der wildcard, skal vi så slæbe dig op på scenen eller noget? Altså, jeg vil være ked af, at jeg skal have det så skidt igen, som jeg har haft det i 2 dage lidt. Så altså, det vil jeg have det lidt skidt med, faktisk.